you're selling here? Wheat comes in different shapes and different strengths and different types. This is a type called Amnesia, which is very common. Okay. Den er kras, ikke? Ja, den er kras. But Unfortunately, we don't smoke. No. Yes. No. But for everything, there's the first time, right? Denne gang i 0 stjerner er vi taget til landet med træsko, kanaler og liberale holdninger. Holland. Det er et fantastisk hotel. Vil du lige høre et par anmeldelser derfra? Ja, tak. Avoid this place at all costs. Best moment, departure. Dance, dance, Jeg har ikke set kom i morges, den her. Okay, der er fart på. Morten og jeg er rejst til Holland. Så taxi derovre. Det er helt perfekt. Vi landede i Amsterdam, men vi skal ikke på storbyferie denne gang. Så var der morgenluft, var i Holland. Det er frisk, det her. Det bliver godt. Hallo, sir. Hello, sir. Hallo. Can you Super. Super. Hvad kunne du tænke dig at opleve hernede i Holland, Morten? Jamen, altså, jeg glæder mig til, at vi skal opleve den del af Holland, som vi ikke allerede har set, nemlig Amsterdam. Så det her med, at vi har valgt at tage helt ud på landet, og ideen om, at vi skal på slowcation, på sådan en slags gør-det-selv-slowcation, det kan jeg godt lide. Ja. Og jeg håber også, selvfølgelig også, at vi kommer til at møde nogle af de der skæve hollændere. De er jo kendt for at være, skæve, kreative, innovative, også skæve på den måde. Ja. Jeg kan godt lide ideen om, det kommer til at kræve noget af os, fordi den her tur bliver altså ikke for tøsdreng, det kan jeg godt love dig. Nej. Så er det her. Ja, den er god nok. Hello. Hi. We're here to rent what is called flotten. Yeah, floaten. Flotten. Yeah. I don't really know what it can be named. A raft, let's say. raft, It's yeah. a Dutch raft, let's say. Okay, Dutch style. that's a cool, Yeah. cool Yeah. name. Is it safe for us? Totally safe. Yeah? You're not the first one on it, so. Are you sure? Yeah, and everybody came back. So, Okay, so far. shall I show you a bit Yes. how it works? It seems stable enough. It is. Yeah. It is. So far, so good. What's the speed on it? I would say it's slow. Slow. Because here you have to understand it's a protected area for birds. Okay. So you cannot also make so much noise. No, let's say. no. It's not electric, so. But we're also here on slowcation, so no problem. Very good, very good. So with this, we can basically venture everywhere we want to go. Yeah, normally here all the small canals are big enough to pass with this raft. Cool. Yeah. We're gonna sleep on it. Yeah. Is that cool? Yeah. Yeah, we just throw our anchor somewhere and we sleep. Exactly. Awesome. Perfect. Anywhere you want. Awesome. It's like, in Denmark, we have a thing about, drinking and driving. Do you have maybe smoking and boating? You have... Not really here. No? No. You do- On the car, yes, but not on the boat. Det er fedt, det der. Der er jo ingen skid, Morten. Nej, men det er lige... Prøv at høre, det er lige som det skal være. Hvor Skal jeg tidligt lige til at tage lidt stå her? med underhylder og det hele, du. So farewell then. Farewell. I will say dui. So dui Dui. is bye-bye. Yeah, I know that. Like friendly way, yeah. you know. Okay, Thank guys. you. Thank you. Thank you. Farewell. Dui. Dui. Skal vi lige teste? Den er god. Så vi har lige stjålet en halv badebro med motor. Skud på eventyr. Ja, sådan der. Det er sgu ligesom Thor Heyerdahl og Kon-Tiki. Er du klar? Den vej. Jeg er navigatør. Ja. Så du styrmester. Så skal jeg nok styre den. Prøv lige at se et vejr, vi har fået til det her. Fantastisk. Hvor er det fedt det her, hva'? Så er vi i gang. Vores hollandske tømmerflåde-eventyr er godt i gang. Og vores første udfordring er at finde vej gennem de mange små kanaler. For vi skal nemlig finde et sted at proviantere. Ej, hvor er det hyggeligt det her. Vi vil spørge ham der, om der er en grocery shop. Hello, sir. Is there a grocery shop? Supermarket. Supermarket?
supermarket. A little one. Yeah. A little one. On the right side, but you can't see it from the boat. Okay. On the right side. On the right side. Okay. Okay. Thank you, sir. Vi kan lige prøve at finde det på kortet. Men han sagde også, at vi kan ikke komme der til for båd, men så kan vi jo bare lægge båden. Så lægger vi den jo bare på. Vi ligger her. Jeg ligger her. Er der der, landkrabbe? Yes. Kom nu. Kom nu, det er skørt. Jeg tror ikke, det er fint nok, det her. Hop, Der var han. der var den jo. Den lille lokale købmand. Tag lidt af hvert, så vi har noget godt. Jeg tror sgu bare, vi nøjes med en enkelt gulerod. Ja, det er jo... Så er der fyldt med delikatesser her. Er det det? Prøv at se. Hold da op. Okay. Den der. Det er en pølseret. Det er vist en lokal delikatesse. Den der. Vil ikke købe et par af dem her? Prøv at se det her. Jeg ved ikke, hvad det er. Nej, men godt ser det ud. Og de her også. Det må være en meget vigtig forbindelse, den der, tænker jeg. Ja, Hvorfor har man ikke bygget en bro? det bruger man ikke. Nej, åbenbart ikke. Så hellere ansætte 2 med folk fuldtid. Ja. Der har lige været 2 biler på. Hvor er det vildt. Lige få det hængende over det der. Men sådan er det, når man sejler på de store oceaner. På vores næste stop på turen har vi besluttet os for at blive klogere på noget, som Holland er verdenskendt for. Så vi kan lægge til derovre. Hvad er der? Det der, det bliver ikke mere hollandsk. Vel? Nej. Skal vi ikke bare gå ind der porten er åben? Jo. Jeg tror slet ikke, vi har fundet hovedindgangen. Hallo? Hallo? Prøv at se. Hey Jan, der er en. Der går en gut her. Hallo! Hello, nice sir! to meet you. Hello? Hello, nice. Hi! Thanks for allowing us to come. Hello. Yeah? Here, then wooden shoes. Safety. Safety. shoes. You're the boss, right? Yes, I'm the boss. You're the main man for this enterprise. Yeah, The wooden shoe king, that's you. I'm the wooden shoe king. 15 years ago, I still sold to them. Yeah. 4,000 pairs a day. Okay. But nowadays it's less. But still people are wearing wooden shoes. But the younger people don't like it. They are not used to it. No. Yeah, good size. It was easy. Yeah. Yeah. Let's dance. Let's dance. Den har jeg ikke set komme i morges, den her. Prøv lige at se, Morten. Ja. I Holland begyndte bønderne for 800 år siden at lave træsko til sig selv og deres familier. De var billige, fordi de dengang som i dag bliver lavet af poppeltræ. Det kræver masser af vand, og det har de rigeligt af i Holland. Prøv at se, alle medarbejderne, de går i almindelige sikkerhedssko. Ja. Selvom de har gratis træsko, så går de i nogle rigtige sikkerhedssko. First we make the outside shape. Then we make the hole in it. Følger de den træsko, der er inde i midten? Ja, det er præcis. Ja. So this was joint venture, this machine? Yeah. Smart, very smart. Det er jo så godt tænkt, det der med, den kører rundt samtidig og laver den form. Altså, Ja, fordi en ting er at lave det her, ikke? Men altså alt det der, det er jo ingeniørkunst. Det er det, han er gang i. Ja. Hallo? Og han har taget træsko på også. Jo, han har træsko på. Nå, det er godt at se. Ja. Do you have like a top seller item, you know? The best selling and best traditional wooden shoes and decoration are these ones. Okay. This is a keyring. Yeah. That's sweet. We make them in all colors, totally automatically. Day and night, 24/7. But you're a very creative guy. Thinking. Every day thinking. Yeah. I also can Ta-da. produce wooden tulips. Of course you can. It is top secret. Okay. But because you are from the Danish television, and you are my friend, All right. Oh, yeah, okay. if you tell the top secret to nobody, I can show you.
Okay. Perfect. Yes. All of these machines are producing day and night without any workers. Ja, okay. Newly born shoes. Yeah, he's a good. I'm not telling anybody. Is this gonna be souvenirs? Is that gonna be a bigger business than real shoes someday? That's where it's going. So this is why you have invested in this. All the tourists who are coming in Holland, all of them are buying a kind of wooden shoe. How can you become rich during sleeping? Making these things. I know. Hvor er det skøreste virksomhedsbesøg, jeg nogensinde har været på. Det er det også. Play for Tarzan! Okay, Tarzan! Yeah, Tarzan! Yeah, Tarzan! Højre og venstre. Skal du tjekke appen? Vi skal til højre. Højre. Jeg er ret sikker på, men jeg kan godt lige tjekke. Nå, for satan. Hvad fanden sker der her? Så er det forkert? Hvordan fanden er vi havnet der? Ja. Det vil sige, at vi er kommet ind i en blindgyde her. Ja. Nå, så må vi vinde. Kan vi så sejle tilbage den vej der? Ja, vi skal derned og så til højre. Jeg kan godt lige bakke den lidt der. Vi lægger tømmerflåden til og går i land for at få en på opleveren. Hallo? Dui, dui! Det er lige... Du blander dig godt ind med de lokale, synes jeg. Ja. Du lærer hurtigt sproget, ikke? Jo, det skal jeg love for. For når man er i Holland, bliver man nødt til at besøge en af deres mange berømte coffeeshops. Ligger der. Anna. Hello. Hi. Hello, sir. Hello. Hoe kan ik jullie helpen? How can I help you? That's a good question. That's a good question. We decided to have a little cup of coffee. Cup of coffee? Yes. Just a cup of coffee? Is this the right place for This is the right place good to have coffee? a cup of coffee. That's Yeah, fine. it smells like you are roasting special coffee in We here. roast some special beans, yeah, that's true. Yeah, coming from Denmark, we hear so much about Holland and coffee shops and smoking weed. You know, is it legit? In our country, it's sort of legit, and what do you mean when you say sort of? Because sort of. is it legal or is it? Yeah, that's quite difficult to explain. You're not allowed to grow the plant itself, No. but we as a coffee shop are allowed to sell to the customer. So where do you get your supply from? We have a supplier, and he brings us the goods. We buy from him, but the person who does that isn't allowed to grow. Okay, jeg forstår det ikke. Altså, alt er jo produceret ulovligt og bliver smuglet til ulovligt. Men lige snart det kommer igennem et mellemled, som også er kriminelt, så bliver det solgt hertil, og så er det lovligt. Okay, but it doesn't make sense. Thing, yeah. No, it does But not hopefully that will change. Have you done any smuggling of hashish yourself? No. Are you sure? I'm really sure. I'm really sure. Yeah. Okay, there's a first time for everything. There's a first time for everything, yeah, but not for me. Not for me. So can you show us a little what you have? Sure. What is it you're selling here? Wheat comes in different shapes and different strengths and different types. This is a type called Amnesia, which is very common. Okay. Den er kras, ikke? Ja, den er kras. And this is called White Widow. White Widow? White Widow, and that's En tiger på skalaen. I think even older type of wheat. Okay. And it's a little bit more mellow and more easygoing. But unfortunately, we don't smoke. No. Yet. No. But for everything, there's the first time, right? Han tog dig på ordet der. Sagde jeg det? Is it safe for us to do it? It's really safe. Can you guide us? Because we are, we prepare something for you and we let you smoke and enjoy your stay here. We'll take it easy. Okay, let's do it. Okay, let's do it. Ja, vi gør det. Okay. That's nice. Welcome. Prøv lige knuse lidt hollandsk oregano der. Ja, man kan jo lære det, ikke? Øj, hvor det dufter. Do you want to smoke without tobacco?
it's possible, but it's going to be a little bit more strong. We do it without then. Without? Yeah, because we don't smoke cigarettes either. You don't smoke cigarettes. No, Then we need a little bit more. Yeah, for sure. Perfect. Ja. So we put everything in. Okay. Jeg kan godt lide, han lige har sagt, der normalt kommer 3 joints ud af alt det der, og nu laver han en til os af den der. You're like a Dutch barista. A Dutch barista, yeah. So here you go. This is all yours. Okay, thank you. This is good shit. Call him Puff Daddy. So you're not smoking today? No, I don't smoke this shit. This is too strong for me. This Hvad siger du til den der? Jeg siger, det er jo stærkt sager. Er du stærk tobak? Ja. Skal jeg noget spise og drikke, ikke? Jo. Kæft, der er langt hen til det mad. Hvorfor er det ikke de der rullende fortog her? Pas på den der. Er du okay? Roadkill. Can we get 2 rundvlees, or what it's called? Yes. Yes. And specialitet. Thank you. Bye. Bye-bye. Vi tager den lige. Okay. Er det, hvad du har bestilt? 4 fiskefingre? Var det, hvad du kunne finde ud af at gå ind og bestille? Nå, men lad os lige prøve. Kæft, de har store fingre og store fisk. Ja, det er. Men du siger altid, at vi skal købe de lokale specialiteter. Ja, og der stod, at det var en specialitet. Ja. Det kan godt være, det ikke er en delikatesse, men det er... Skål. Morten, det er ikke sjovt, du er bare skæv. Nej, nu sker det. Lad os nu lige prøve den her. Nej. Jeg bliver altid så glad. Ja, det er dejligt, ikke? He's okay. Nå, lad os lige smage den her. Nej. Jeg kan ikke sidde og fjolle med maden, vel? Vi har hørt, at i Holland er det ikke ulovligt at sejle, selvom man er lidt baske. Så godt skæve fortsætter vi vores rejse ud mod solnedgangen for at finde et sted at slå lejr for natten. Har du den? Yes. Det bliver så godt. Det bliver lidt vådt i nat, Jan. Vi tager med som en oplevelse. Nej. Har fred og ro herude. Tag det over, for eksempel. Ja. Altså, det er sidste gang, du får lov til at tage mere end et væs på den troldfinger der. Det er fint med mig. Det er den forkerte vej. Du skal ikke have åbningen. Nå, den der. Jeg aner ikke, hvad det er, det her. Er det ikke noget grønkål med noget pølse og kartoffelmos eller sådan noget? Det tror jeg, det er. Hello. We are from Copenhagen, Denmark. Denmark, all right. Yeah. You know what this dish is called? What is this? Well, det er boerenkål. Boerenkål? Boerenkål. Ja, boerenkål med wurst. Mit wurst, ja, okay. Så er det lokale køkken, vi har gang i her, Morten. Okay, have a good time. Thank you so much. And welcome in Holland. Thank you so much. We love it already. Enjoy. Ja, bondekål med wurst. Smager meget. Spis som de lokale.
Hvad siger du så? Helt hævet face. Det er sidste gang, at vi skal smage den lokale tobak. Det kan jeg godt fortælle. Ja. Næsten morgenfriske fortsætter vi vores rejse, men vi siger farvel til tømmerflåden og går i land. For nu skal vi møde en verdensberømt hollænder med noget speciel hobby. Det var godt at komme op på landjorden igen. Ja. Nu skal der ske noget spændende. Det skal der nemlig, Jan, fordi jeg har en, du skal møde. Og jeg har glædet mig meget. Jeg glæder mig også til at møde ham, men jeg tror, hvis du har en sjæleven inde i Holland, så er det ham, der bor herinde. Okay. Hey, guys. Hey, you must be Bart? Yeah. I'm Morten. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you. Welcome. Thank you. Welcome to our ramshackled house. Thank you. Thank you. It's no secret that, I found you online and it just showed that you're pretty creative with your hands and your mind as well. I can because you have some crazy projects going on, right? Yeah. Yeah. Bart er verdensberømt, og hans videoer har millioner af afspilninger på YouTube, fordi han konstruerer nogle helt specielle maskiner. Okay. Prøv lige at se det der, det er en strus. Can you please start from the top? Tell us what's going on here. Yeah, that's a boa constrictor rocket. But this is not a real skin. It is his real skin. What a way to die. Yeah, he's swallowed the whole thing. Yeah. And he flies backwards. This is a shark. This is the shark jet. Okay. But it flies about 130 kilometers an hour. It's not really that fast. No. We had to keep making... But it's dangerous. It's still dangerous, even though it's dead. Can that fly, actually? It can fly, yeah. Okay. It can fly for about 3 minutes, and then it drains all batteries. What is this? This is Das Boot. Das Boot? Das Boot, the Badger submarine. Yeah. We had to make this thing waterproof. We just epoxied it. Epoxy? Yeah. That's what I like to do, make fun out of actual products. Try and make an actual product that, of course, is never going to be an actual product. But the idea that you could buy it in a shop makes it all the better. Go! Bart finder døde og trafikdræbte dyr, som han giver nyt liv, når han modificerer dem, så de enten kan flyve eller sejle. Is it art? Is it just your hobby, or what is it? I can't really tell. You might call it art. I don't know what else it would be. No. It's my need to redistribute life for everything deceased. Hey, hit that button. Oh. Okay, der er fart på. Sorry, pal, you're not going any further than that. You wish. I didn't expect all this when I stepped in. Thank you so much, Bart. It was a pleasure. Thanks, man. Guys, Thank you. have a good Take trip. care. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Nå, så har du set. Jamen, tak for den oplevelse. Til den der. Nej, han er vild. Ja. Nå, højre eller venstre? Jeg tror, vi skal gå op til dæmningen deroppe. God idé. Som et sidste stop på vores tur rundt i Holland, besøger vi havnebyen Rotterdam. Her ligger nemlig et helt særligt hotel, som vi bare må besøge. Nu skal vi have lidt godt. Nå. Nu skal vi lige ind og ligge og få en god nats søvn. Har du fundet noget godt til os? Ja. Jeg er lige her. New Ocean Paradise. Det er et fantastisk hotel. Vil du lige høre et par anmeldelser derfra? Ja, tak. Godt. Jeg tænker, at du skal have lov til at læse op, Morten. Ej, det ser allerede spændende ud, ikke? Do not go. The hotel is dirty, and there are no maintenance at all. A used condom under the bed. Best moment, departure. Der er en, der giver en gas her. Ja, den er lang, den der. Avoid this place at all costs. I don't even know where to start or begin describing this horrible place. Incredible dirty room. Hair and spider webs everywhere. Health inspection could honestly shut this place down. Det er lige os. Det er lige der. Kom. New Ocean Paradise. Den napper vi.
Vi har et værelse. 201. Ja, lad os tage den. Hvorfor? Ja, tak. Hvad er det, folk brokker sig over? Det vil jeg også sige. Ja, okay. Prøv lige i sengen. Er den hård eller Ja, den er god. Skal vi lige dufte til det her? Det er helt rent. Det er helt rent. Det kan du også se. Det fejler ikke noget. Men det vigtigste, morgen, det er jo altid lige under sengen. Ja, ikke? Skal vi se, hvad den siger? Også den der anmeldelse med kondomerne og det der, ikke? Jeg kan ikke se noget. Kan du se noget andet? Ja. Skal vi lige nyde udsigten her, Morten? Prøv lige at se her. Det er godt nok rent og pænt. Jeg blev helt skræmt af de der anmeldelser. Noget af det vigtigste, man kan se, det er jo, om tingene er i orden eller ej. Det er jo faktisk, når man gennemgår toilettet. Der er i hvert fald en læderstol. Hvor hyggeligt. Det er jo et samtalelokum. Så kan du sidde og tømme ryggen. Så kan du sidde her. Det bliver hyggeligt. Er du ikke snart færdig? Jo, så bytter vi. Så rækker vi lige rullen, ikke? Ja, perfekt. Ja. Du kan ikke bare prøve at gå på ind? Jeg tror, den er fin. Hvis man tager anmeldelserne, de dårligste, så bliver forventningerne jo også sat lavt. Jo. Og så kan man jo nogle gange, jeg er sindssygt heldig, og så få sådan noget her, der jo spiller max, selvom tingene er anmeldt helt i bund. Jamen, tak for at vise mig et lille stykke af Kina her i Holland. Jamen, velbekomme. Så er vores hollandske eventyr nået til vejs ende. Hvad synes du, Morten? Jeg synes, det var suverænt. Jeg var lidt bekymret for, fordi vi skulle på slowcation på en tømmerflåde, om vi simpelthen kunne nå at opleve nok hernede. Men den må jeg tage i mig igen, fordi jeg skal da love for, at vi har fået nogen på opleveren hernede. Man kan roligt sige, at der er et eventyr i hver by. Også selvom man befordrer sig på en badebro med en påhængsmotor. Ja, og det er jo ligesom om, at vi bare er kommet rullende igennem, du ved, med 10 km i timen. Ja. Og den ene skøre oplevelse er kommet til os efter den anden. Ja. Der er én ting, jeg stadig ikke helt forstår. Ja. Fordi lige derovre, der er der jo sikkert en eller flere container fyldt med cannabis. Der ligger der måske for mange millioner kroner cannabis, der bliver smuglet ind i Holland. Og det er ulovligt. Men lige så snart, at varen bliver rullet ind i en coffeeshop, så er det lovligt. Så er det lovligt. Det giver slet ikke mening. Men vi kan godt blive enige om, at det her, det er noget, man bestemt burde kaste sig ud i, hvis man sidder derhjemme og tænker, hvor skal ferien gå hen? Ja. Så er Holland en rigtig godt valg. Ud på landet. Glem Amsterdam, glem Rotterdam for den sags skyld. Bare ud på landet og nyde den smukke natur og gæstfriheden og møde nogle sjove, spændende, interessante og innovative mennesker. Ja, fordi det har vi jo fået bekræftet. Ja. Det er de virkelig. De er snedige hernede, de her. Så kom hjem med. Ja, lad os gøre det. Tak for turen, program. Tak for turen.